Så det er jo sådan nogle grundlæggende problemstillinger, der ligger i det. Men alt behøver jo ikke at være skidt. Vi snakker klubskifter. Vi snakker om trafikken fra mindre miljøer til større miljøer, og hvilke udfordringer det giver, både for de afgivende klubber og for de modtagende klubber. Jeg er kommet her, fordi jeg synes, det er et sindssygt spændende emne og vigtigt for håndbolden generelt, at vi kan mødes på tværs af klubber, store som små, og debattere det her emne her omkring, hvordan sikrer vi, at vi holder klubberne i live? Hvordan sikrer vi, at man ikke skifter klub for tidligt? Hjælpe, orientere og uddanne hinanden i, hvad det vil sige at skifte klub, blive dygtigere til noget, have et godt fællesskab. Det skal vi være sammen om og ikke konkurrere om. Fra 15 og op efter kunne barnet egentlig godt være med allerede i den første samtale. Fordi vi er jo måske som den modtagende klub, mange gange i hvert fald, også udfordret omkring, at vi får en masse spillere, og til sidst måske ikke nødvendigvis har nogen at spille imod. Vi håber, at vi kan bevidstgøre omkring den her problematik, som måske er lidt overset. Der bliver snakket rigtig meget om det, men får vi gjort noget ved det? Vi kan måle på, at de har lyst til at komme igen næste gang. Så må det være sjovt. Kan vi gøre noget for at tage dem måske ind som på en træning en gang imellem? Det ved jeg, det har vi allerede praktiseret lidt i. Men kan vi gøre noget mere i det, for at sikre, at vi holder dem ude så længe som muligt? Og det er jo ikke nogen nem løsning, men det er jo noget, vi tager med videre og diskuterer hjemme i klubben også. Jeg tager med, at Svendborg Kommune godt kunne komme til at gå forrest på sport og nytænkende strategier i forhold til samarbejde, så vi kan konkurrere sammen om at blive gode. Samarbejde om at udvikle et godt og bredt idrætsmiljø, hvor der er rigtig mange unge, der har lyst til at være med. Og lige nu bag ved mig, der er de også alle sammen jeg er i gang med at tale om, hvad kan vi rent konkret gøre for at kvalificere klubskifterne. Hvordan kan vi gøre, at de klubskifter, der kommer, for der skal være klubskifter. Der er nogen, der vokser ud af deres miljøer. Men hvordan kan vi sikre, at det er på det rigtige grundlag, at forældrene, for det er forældrene, der træffer beslutningerne, at de får gjort det, så det er det bedste for deres barn.